Når du skal se, om elefanthugen passer dit barn, så skal du starte med at trække lidt ud første gang, så det ikke generer. Og så skal du sætte den på. Så har den jo så nået heroppe. Det skal trækkes bagud og ned. Sådan. Hugen er jo flad fra starten, men den tager form, og alle børnehoveder er forskellige, så det er forskellig form for hver barn. Den holder sjovt nok formen, også når den har været vasket. Når du så har taget den på, så skal du tage en finger ind under og ned under hagen. Nu er det her jo ikke rigtig hovedet, men altså, du skal kunne få fingeren ind, uden det strammer. Så er størrelsen rigtig. Hvis du ikke trækker den bagud, så vil den gøre sådan. Og det ser selvfølgelig sjovt nok ud, men det hjælper ikke meget for ørerne. Så om bag i og form den, og sådan. Og så får du glæde af den. Så er det den rigtige størrelse.